Og vi står her til musikfestivalen sammen med Møvedrengene, som var der. Og Møvedrengene, I er jo ved at være nogle erfarne herrer, efter min opfattelse af det hele. Hvor mange gange er det anden? Hvor mange gange har I været her nu? Jamen jeg får at vide, at det er fjerde gang. Jeg troede kun, det var tre, men det er fjerde gang. Det er fjerde gang, ja. Fået at vide, at det er fjerde gang. Hvem de andre gange har I, inden I gik på scenen der? Nej. Nå, okay. Så det var bare... Det var alkohol, det var jeg jo ikke. Det var det selvfølgelig. Hvad, I har ikke været på endnu, jo vel? Det skal I først 22.30 nede på Europascenen. Yes. Det er korrekt. Hvad er planen på i aften? Bliver det mere voldsomt, end det har været før? Jeg tror, det bliver det bedste show nogensinde. Det bedste show nogensinde? Hvad siger I andre? Det bliver det nødt til at blive. Det skal blive eksplosivt. Ja, eksplosivt, ja. Skal ikke stille mine ord? Ja. Godt, I er enige. LT. Og sidste mand, jeg kan forstå, at han kommer 10 minutter faske på eller sådan noget. Ja. Super. Er I spændte? Ja, jo. Det synes jeg da. Jamen, det er jeg. Det er godt. Han er spændt. Nervøse? Bare spændte? Ja, kun spændt. Ja, jo. Hvor mange gange har I været optrådt før? Det har du nok ikke talt på, men hvor mange år har I optrådt, hvis man kan sige det sådan? Det første år, hvor vi spillede her på Musikfestivalen. Det var første gang, vi nogensinde spillede live. Det er så ikke helt, vi spillede en akustisk koncert før det. Okay, vi spillede noget akustisk før det, men det gælder ikke. Så, og det var i 2010, vi spillede her første gang, så det var siden dengang, der vi spillede. Så 3 års erfaring godt og vel med at optræde. Hvad med, har I sådan gigs andre steder i byen og sådan noget? Ja, jo, altså så er der rockcaféen inde i byen, og så har vi spillet... Ja, hvor har vi ellers spillet? Skulle da være i Holland? Ja, så har vi også spillet i Holland. Har I spillet i Holland? Ja. Hold op, var det en stor oplevelse? Oplevelsen var måske ikke så stor, det med at spille, det var mere sådan det at være der, der var fedt, egentlig. Ja, det var en lortekoncert. Vi spillede for 12 år i bare. Vi boede på en husbåd. Nå, okay. Men det var det at være der, der var stort, simpelthen. Men jeg ser frem til at høre jer i aften. Jo, tak. Vi så held og lykke. Det kan jeg godt forstå. Held og lykke med det, jo, og have en god aften. Tak.